alle sammen, så er jeg simpelthen filme mine augustfavoritter til jer, og det er virkelig ekstremt lang tid siden jeg sidst har filmet sådan en af de her favoritvideoer her. Den sidste jeg filmede, det var nemlig i marts, og det vil være rimelig lang tid siden nu i forhold til det september nu. Og jeg vil lige starte med at snakke om det her, som I måske heller ikke mærke til, og jeg har sådan noget sportsplaster, sportstape hedder det. Og det er fordi, at jeg har forstået 2 fingre, så det er lidt nederen, men jeg har forstået begge mine fingre og sådan noget, så det har jeg lige på. Jeg vil prøve det at kigge lige så meget i linsen, som jeg overhovedet kan, og det kan godt være, at jeg engang imellem kommer til at kigge over i flipskærmen, som jeg gør lige nu. Og hvis jeg nogle gange kommer til at kigge herover, og så lige kommer til at kigge ind i linsen igen, så er det fordi, at jeg får sådan en lille reminder op i hovedet, om at jeg faktisk skal kigge ind i linsen. Jeg vil virkelig prøve at forbedre det her, men jeg har meget svært ved det, så jeg skal lige hurtigt vende mig til det. I hvert fald så er der rigtig mange ting, som jeg har elsket her i august, og derfor så er der også rigtig mange ting, jeg skal vise jer. Så jeg synes, at vi skal komme i gang, og vi kan starte med hudpleje og sådan kropspleje og sådan noget forskelligt. Første ting jeg har, det er den her body butter fra The Body Shop, som er med hindbær eller raspberry, og den ser bare sådan her ud, og indeni ser den sådan her ud. Det er sådan en lyserød en. Ligner ikke, jeg har brugt særlig meget, men det har jeg brugt, og den dufter bare helt vildt godt af hindbær, og jeg elsker virkelig den her hindbærduft her fra The Body Shop. Og jeg mener, at det her det er en special edition, som jeg ved ikke, om jeg stadig kan få den, men i hvert fald så håber jeg virkelig stadig, at jeg kan få den, fordi jeg elsker virkelig den her. En anden ting, som jeg har, er de her Soft Balance 3-1 renseservietter af de ene makeup fjerner, som jeg har købt i Bilka. Ja, Bilka. Og der er 25 i. Jeg har desværre ikke flere tilbage i dem her, det kan I nok godt se, og jeg kan også lige åbne her, så kan I også se, at der ikke er flere tilbage i. Og det er selvfølgelig rigtig træls, fordi de er nogle virkelig gode nogle, og de koster kun 10 kroner. Så jeg skal i hvert fald købe nogle nye af dem her, også nu hører jeg, at jeg skal til København snart, men når I ser den her video her, er jeg sikkert allerede i København. Men så har jeg bare fået lagt den her video her op, imens jeg er i København. Det er i hvert fald rigtig gode, og de virker rigtig godt. Og jeg har også en anden favorit, som jeg har nævnt, eller snakket meget om på min blog, eller jeg har nævnt den i 2 indlæg. Og hvis I går ud min blog her, så kommer det til at stå lige her, og den hedder også bare annabrianghestehauge.blogspot.dk. Men det er i hvert fald den her Synergen Limited Edition håndcreme La Vanilla fra Rossmann. Og hvis jeg ser mit Flensborg haul, har I måske også set den. Jeg har nemlig købt den her i Flensborg nede i Rossmann, og den ser bare sådan her ud, og den dufter virkelig godt af vanilje. Jeg har aldrig nogensinde haft så bløde hænder, som når jeg bruger den her. Den er så god, og den gør bare mine hænder så bløde, sådan totalt sådan babybløde-agtige. Jeg har virkelig mærket en forskel, efter jeg begyndte at bruge den her håndcreme her. Jeg har også sådan nogle 2 her, som er fra Yes to Cucumbers, og det man fik af julegave i 2012, så det er faktisk nogle, jeg har haft i rigtig lang tid med. Så jeg brugte dem rigtig meget, og så jeg var stoppet med at bruge dem, og nu er jeg så begyndt at bruge dem igen. Og den ene, det er den her Yes to Cucumbers Sorting Daily Calming Moisturizer, tror jeg man udtaler det. Det er den her normale dagcreme her, og jeg plejer at bruge den her først, den her, som er deres Yes to Cucumbers Sorting Daily Gentle Cleanser. Som er sådan en, man putter på, man skal gøre sit ansigt vådt, og så skal man sådan køre den sådan ind i huden. Så skal man rense den af i noget lunkent vand, og så bagefter så skal man putte den her på. Så jeg kan godt se, at min hud den bliver sådan lidt pænere af det og sådan noget også. Så det er jeg rigtig glad for, og man kan få dem her i Matas, og de er virkelig gode. Hvis jeg lige skal tage en hårting, så har jeg en enkelt hårting, men det er den her Batiste Dry Shampoo, og jeg har hørt rigtig mange YouTubere snakke om den her. Faktisk hørte jeg først, jeg kan ikke huske, hvem det var, der startede med at snakke om den. Det var en eller anden britisk YouTuber, og så havde jeg set hende snakke om den, og så ville jeg gerne have den over i London, den var derovre, og så fandt jeg dem heldigvis, og jeg har hørt, at man kan få dem nede i Tyskland, og jeg ved, at man kan få dem et eller andet sted dernede, og jeg prøver også at lede efter dem, og det har jeg måske også set i min Flensborg-blog, men den dag jeg finder dem, så lover jeg at fortælle, hvor jeg har købt dem henne, når jeg finder dem nede i Tyskland i hvert fald. Ellers kan man få dem inde på ASOS. Men det er i hvert fald den her Batiste Dry Shampoo, og den er Fruity and Cheeky Cherry. Og det er fordi, at den dufter sådan... Det dufter ikke sådan helt vildt meget kirsebær, sådan hvor man bare tænker, wow, mit hår det dufter virkelig bare kirsebær nu. Og det er den bedste tørshampoo, jeg nogensinde har prøvet. Og der er 200 ml i den her, så man kan også få dem i nogle mini-rejsestørrelse nogen. Så jeg håber i hvert fald helt meget, de har dem her, når jeg skal til Stockholm her den 21. september, når jeg skal over til Speedway Grand Prix. Og selvfølgelig så har jeg da også nogle make-up ting, så jeg synes bare, vi skal gå videre til det. Den første ting jeg har, det er min blush fra MAC, og den ser bare sådan her ud. Det er sådan en virkelig flot pinkfarvet en, ja, den er bare pink, sådan lyserød-agtig, og den er bare helt vildt flot. Og den er i farven Pincho Peach, jeg ved det ikke, I kan se det på mit close-up. Men det er i hvert fald sådan en helt flot farve, og den er meget pigmenteret, synes jeg selv. Sådan rimelig meget, så ja, man skal passe på med, hvor meget man putter på af den her. Ellers så er den rigtig flot, og men man kan sagtens bruge den til hverdag, man kan bare sådan tone den sådan ud. En anden ting jeg har, det er min The Professional fra Benefit, som er en primer, og det her det er en lille mini en, som I nok godt kan se.
Jeg regner med, at jeg skal have købt en stor en af dem, fordi den er virkelig god. Men den er rigtig god som primer, og den holder rigtig godt på ens makeup, altså ens ansigtsmakeup og sådan noget. Så den er jeg rigtig glad for. Og så har jeg en Nivea Lip Butter, og den har jeg også købt i London. Og jeg har elsket alle mine 3 Nivea Lip Butters, men det her er den, jeg har brugt absolut allermest. Det er den, der hedder Caramel Cream, og den ser bare sådan her ud på indpakningen. Og indeni så ser det bare sådan her ud. Det er bare sådan en gullig-agtig en, og den dufter bare sådan noget karamel. Den er bare virkelig god, og jeg elsker den virkelig meget. Så har jeg også en ting fra Max Factor, og en ting, eller et make-up-mærke, jeg aldrig plejer at kigge på, når jeg er med til at stige Max Factor, og det har bare aldrig rigtig interesseret mig. Jeg har bare aldrig rigtig tænkt, at det var sådan noget specielt, og jeg bare aldrig rigtig sådan ville kigge på det, fordi jeg ikke synes, at jeg tænkte lidt specielt god efter det, jeg havde hørt om den. Men så jeg, at de var kommet ud med dem her Color Elixir Giant Pinstick, og det er sådan en her, og det er til læberne, og jeg har også en fra Revlon, og jeg ved også Clinique, de laver nogen. Jeg tror, den her den er i farven 20 Coral. Det ser sådan her ud, det er sådan en lille bitte en-agtig, og jeg ved ikke, den er sådan rødlig en-agtig med sådan et peachy pink, jeg ved ikke. Den er rigtig flot, den giver sådan et glossy look-agtigt på en eller anden måde, så ligner du har sådan lipgloss og læbestift på sammen, så det ser helt vildt flot ud. Jeg synes, den her er rigtig god, og den er virkelig flot til hverdag, fordi den bare er så naturlig, og jeg har brugt den rigtig meget til hverdag. Og der var i Flensborg, der havde jeg købt rigtig mange ting fra Essence, og en ting, som jeg virkelig har elsket, det er den her Essence I Love Stage Eyeshadow Base. Jeg har virkelig brugt den her rigtig meget, og den her var den her, hvad skal jeg kalde den for? Jeg kalder den jo altid for lipgloss applicator her, men den hedder jo egentlig en svampe applicator, men jeg ved ikke, jeg synes bare altid, den minder mig om sådan en lipgloss applicator, så. Og den sidste make-up ting, jeg har elsket, det er min Great Lash fra Maybelline. Den er i farven Black is Black, og det er deres Lots of Lashes. Og den hedder det her Lots of Lashes noget, fordi den har den her specielle børste her, og jeg elsker den her børste her. Det er som om, at dine vipper, de flyver bare sådan op, og du får bare helt meget volumen, og det går bare sådan helt vildt amok, hvis man kan sige det sådan. Og den får bare alle ens øjne med, at den kommer helt ind i de der kroge der og sådan noget, så den er bare helt fantastisk. Så den fashion ting, eller tøj ting, jeg har, jeg ved ikke lige, hvad jeg skal kalde det, det er det her Adidas bukser her. Adidas, jeg ved ikke, kalder man, der står Klimacool her bagpå, det tror jeg, de hedder. Og jeg elsker dem seriøst bare. Det er sådan nogle chill out. Og så kan man også bare bruge dem til at gå til skole i, altså det gør jeg, fordi at jeg kan bare godt lide dem på. De er bare sådan sorte, og så går de bare sådan ned med Adidas logo her, så bare striberne. Så har jeg mit ur her, og det er mit lilla ur, og det er fra Pilgrim, og jeg tror faktisk, det er det hele fra 2011. Så i hvert fald sådan her ud, og det er sådan lillat, og så er der sådan nogle diamanter, eller sådan nogle, hvad kalder man den, et eller andet halløj, der går sådan rundt her, udenom selve uret. Meget smukt sagt. Jeg ved ikke, hvad det er, jeg laver, men ja. Og det var sådan en med sådan en lilla rem her, og så tager man det egentlig bare sådan på, som et ur, og så kan man tage klokken. Det er så smart. Det er også mit eneste ur, jeg nogensinde har haft, fordi at, jeg tror bare, at min mor og min far har været bange for at give mig et, fordi jeg smadrede det, eller sådan noget i den stil. Så. Men det her, det er heldigvis ikke smadret endnu. Og så har jeg også mine fake beads, som er også er lille. Jeg har snakket om, at de her, de blev ved med at falde af i mit London haul, og nu har jeg så limet dem fast, så nu falder de ikke af, og det er helt vildt dejligt. Jeg er jo bare fake, og dem har jeg købt på det der marked derovre, og de ser bare sådan her ud. De er bare sådan lilla af, og så kan man sådan klappe dem sådan sammen, så. Jeg ved ikke, hvad det er, jeg ligner med at have dem på, men jeg ligner i hvert fald en flue eller sådan en bowlingkejle. Jeg kan selvfølgelig ikke lave sådan en månedlig favorit her, uden at vise nogle madting også. Vi har jo været i Tyskland nede over grænsen i Flensborg, og så har der været nogle ting, jeg er blevet virkelig forelsket i, og den her er den ene, og I kender den ikke rigtig meget, fordi den er blevet meget omtalt på YouTube, og det er den her Nicoline hyldeblomstruddervand. Jeg husker, jeg smagte med første gang hjemme med Maria, så var jeg bare sådan helt dem her. Dem skal jeg seriøst bare prøve at have nogle af. Så dem har jeg i hvert fald købt, og jeg elsker dem bare. Og så har jeg dem her, og ja, I se her, det er regnbueslik, regnbuesurt slik. Og mit yndlingsslik, det er surt slik, eller noget af mit yndlingsslik, i hvert fald surt slik. Og det gør det jo bare endnu bedre, at det er regnbueslik. Jeg er lige slapper sådan her ud, og det føles som om, der lige er eksploderet en frugtbombe, nu hvor jeg åbner den. Hernede, der står der, hvad der er i dem. Det er brumbær, æble, citron og jordbær. Det var i hvert fald lige mine random favoritter, og jeg synes, at jeg bare skal spille over til nogle apps. 1, 2, 3. Og den app, jeg har, som er min yndligste, det er min SGP 2013, og jeg havde den også 2012, den her app her, og det er altså en virkelig god app, hvis det er med Speedway elsker ligesom mig. Men jeg kan lige trykke på den her. Sådan der. Og her så kan man så se, at den tæller ned til det næste Grand Prix, der kommer. Hvis man så går videre her, så ind under standing, så kan man se, hvem det er, der fører. Lige nu er det Tai Buffinen. Jeg ved ikke, om der er nogen af jer, der ved, hvem det er. Pedersen ligger på 4. pladsen. Den anden dansker, han ligger på 5. pladsen, som er Niels Christian Iversen. Og så hvis man går videre, så kommer der man til Riders, så kan man se alle kørende.
skal man også læse lidt om den. Og så er der statistik her. Det er en virkelig god app, og jeg synes den er virkelig god nu, det er, at jeg ser Speedway så meget og sådan noget, så holder jeg virkelig meget af at bruge den her app her. Men ja, det var i hvert fald mine augustfavoritter det her, og jeg håber virkelig, I kunne lide den her video her. Jeg skal sige tusind tak for 6.000 abonnenter. Det er jeg så ubeskriveligt. Jeg kan slet ikke takke jer nok for det. Jeg er simpelthen så glad. Jeg har aldrig nogensinde troet, at det ville ske for mig. Jeg lover jer, at det nok snart skal komme en giveaway op, fordi jeg har nemlig købt nogle ting til den allerede. Men jeg håber, I kunne lide den her video her, og vi ses bare i næste video. Hej hej!